Kan du lige læse op, hvad der står i bogen? Hvad han fejler? Ja. Han fejler hans hjerte, så fejler han Hvad fejler han, siger du? han fejler 62. Men det kan ikke lade sig godt. Hvad siger du, han fejler? Fejler. Hvor går det ondt på ham henne? Altså, det gør jeg det inde i hjertet, men jeg kan ikke stå det. Jeg prøver lige at tage lige den her bog, se om der står tekster. Man kan ikke følge hjertet, men det går ikke. Altså, det går ikke, står der. Der går ikke. Hjertet, det går ikke. Jamen, hvad skal vi gøre ved det? Det ved jeg ikke. Jamen, du er da lægen. Altså, ja. Jeg ved det godt, men... nej. Så fejler han en løve har bidt ham. Men det kan jeg ikke altså gøre. Ej. Et pilsvin har stikket ham. Ej. Der står ikke noget på i den her bog. Jamen, du må da vide, hvad der er galt med ham. Han har ondt i hjertet. Hvad er han ondt i? Sit hjerte, Og hvad bruger man det til? det ved jeg ikke. Jamen, hvad er du for en læge, der ikke engang ved, hvad man bruger et hjerte til? Altså, det er bare fordi, at det bruger man til at få maven. Altså, det bruger man til at lave maven. Altså, prøv at høre her.